der liv, eller? Ja. Hvad? Ja. Kører den? Ja. Det ruller. Ja, velkommen. Det der sker, det er Beachwalk Workshop 2013 2.0. Jeg siger 2.0, fordi sidste år, der havde vi en 3.0 motor på vores græsslåmaskine. I år er det lykkedes at få fat i en speciel Beachwalk græsslåmaskine trækker. Upgrade 4.0. Læg mærke til 4.0. Det er den helt essentielle trækkraft i hele konceptet. Det der sker, det er, at vi har fået fat i en 12.0. Ej, undskyld, 12.5. Prøv lige at høre en gang. 12.5. 12,5, du hørte rigtigt, maskinen. Det betyder, det er, at man kan have 12,5 personer siddende heroppe og drikke bajer, have en festlig dag til Beachwalk. Drengene er ved at måle op til DJ-pult. DJ-pult, du hørte rigtigt. Hvad sagde vi der? DJ-pult, yes. Vi får DJ-pult, live DJ under Beachwalken. Foran, der bliver målt ud til fadelsanlæg. Vi er godt begyndt at glæde, mine damer og herrer. Det bliver kraftedeme fedt. Vi ses!